skal vi ud og sejle på et stort skib. Og på skibet, der er der en kaptajn. Og der er også en kok, som er lidt søsyg. Når man er søsyg, så er det sådan, at det hele det gynger lidt. Fordi der er store bølger ude på skibet. Så er der også nogle måger. Og mågerne, de skider. Så når, hvis man ikke vil have en mågeklat i hovedet, så må man gøre sådan her. Aah! Og så er der også kaptajnen og kaptajnens kone. Kaptajnens kone, hun har kjole på. Hun er rigtig fin, så hun svejer lidt med hofterne sådan her. Og så er der matroserne. Matroserne, det er dem, der gør rent på skibet. Kaptajnen kommer. Og matroser på dæk. Så kommer kaptajnens kone. Tita, tita, tita. Så kommer kokken. Oh. Oh, kan I også være søsyge? Ja. Oh. Så kommer mågerne og skider. Ah!